Jeg nævner, og jeg vil i dag anmelde bogen Ud med Knud. Den blev skrevet i 2014. Forfatteren hedder Jesper Wung Sung. Bogen er på cirka 260 sider. Den er faktisk meget for begge køn, men alligevel så også lidt mest til drengesiden, fordi den har alligevel den drengelige charme. Et kort resumé af bogen er: drengen, som hedder William, ligger og har kræft og ligger simpelthen derhjemme. Da han en dag får besøg Knud sagde ikke så meget i starten, men langsomt ændrede det sig. Senere er Knud meget åben om tingene. For eksempel at han har været soldat og alt muligt andet overrealistisk ting. Bogens tema er ualmindeligt meget realistisk, fordi vi lever med kræft nu om dagen også. De vigtigste personer i bogen er Knud og William, for det er dem, du altid hører om, og det er dem, der altid foregår. Det sprog, de bruger i bogen, er meget nydansk. Det er meget sådan, at for en teenager, at man kan høre de ord, man normalt bruger til hverdag også. Det er ikke så meget, men det er der. I stedet for, at man skal høre på højttalende sprog, eller bare et kedeligt normalt, så hører du også lidt lavtalende sprog. Forsiden giver en illustration over, at man føler sig alene, og ingen er til at hjælpe en. Og min vurdering, det vil være, at bogen vil ikke være for meget til mig, men det er mest fordi, at jeg tænker på sådan en bog som For enden af vejen. Det er sådan en, som jeg godt kunne læse om. Men jeg vil stadigvæk derved give 3 ud af 6 stjerner.